Yes. Så er vi ligesom i gang igen. Tredje etape her i vores UAE-tur. Johan, det er jo en af de store etaper, vi skal til nu. Ja, det er Jebel Hafid-etappen. Vi er klar. Vi er begge to lidt bagefter i klassementet, så det kan være, at vi skal overveje at lave en lille alliance i dag for at få de store drenge ned med nakken. Ja, hvad var det, vi blev enige om i går? Sådan noget 47 og 42 sekunder var jeg efter sådan nogle top 3. Ja, altså jeg er 57 sekunder efter en fører, tror jeg i hvert fald, med min kaptajn, så ja. Den er ikke helt god. Nej, den er ikke helt optimal i hvert fald, så vi skal nok ud og prøve, som ikke vi kan. Ja. Og jeg kan i hvert fald allerede nu se, at der er en mand, der har en god dag i dag. Fordi at Gino Meda, Johan, ikke også? Allerede nu fortælle dig, han har plus 3 dage i dag. Det gør mig ikke, gør mig ikke helt tryg. Jeg kan så sige, at Peo Bilbao, han har minus 3 dage i dag, så han er i hvert fald ikke manden i dag. Ja. Og jeg har så er det ikke der ringer her, kan jeg se. Skriver lige, mens du er på vej ind, at jeg lige ringer om et kvarter. Nu laver content chat. Sådan er det jo ikke. Sådan er det jo, når man har når man er sådan en kendis som Mikkel TH, så vil folk jo hele tiden gerne snakke med en. Ja. Nå, men hvordan ser det ud for dine rytter? Jamen, vi har en plus 2 dag til Vlasov. Vi har en plus 1 dag til Conrad, plus 3 til Molden, minus 2 på Van Poppel, minus 1 på Archbolds, plus 2 på Bennett og en 0 dag på Jai Hindley. Pernstein har en plus 1 dag, så han bliver vigtig i dag. Der er også interessante rytter, der allerede går i udbrud. Quincy Harmans, Matteo Jorgensen, Rojas, Panetrea, Verona, altså folk, der har tabt, så de er over et minut efter, men altså for eksempel sådan en som Matteo Jorgensen, han er 48 sekunder efter i det samlede klassement. Men han er 52 sekunder efter i det samlede klassement. Så ja, lad os, jeg sætter på, så vi kan se Johans rytter i dag, og så tænker jeg, at vi sætter top 10 også på i dag, for nu er det trods alt bjergetappe. Det er spændende. Men som I kan se, så er Jebel Hafid en led satan, især i bunden. Det er der, man kan gøre forskellen. Så Johan. Ja. Lad os bare få den sat op, så vi kan komme frem mod Jebel Hafid. Lad os bare. Og så i mellemtiden, så kan vi snakke om, at ja, det er jo gået så godt for os indtil videre i det her løb. Du blev nummer 2 på første etape, og vi taber meget tid på enkeltstarten. Ja, vi tabte rigtig meget tid på enkeltstarten. Lidt mere, end man måske kunne håbe på. Jeg kan se, Matthews har fået en punktering her. Ja, det er godt. Vi gør det lige hårdt for ham at komme op igen. Mand, der ligger nummer 5. Det gør man bare fuldstændig og smadre Danny van Poppel lige nu. Altså, nu sidder jeg og tænker, hvad skal vi gøre for at vinde det her? Fordi der er jo mange gode rytter, måske også bedre bjergrytter end altså Egan Bernal for eksempel. Han er altså med Martine, som med Vingegaard med. De er altså foran os. Jamen, jeg tror, det er et spørgsmål om at lægge pres på tidligt. Få et lille forspring tidligt måske. Og så håbe på, at vi ligesom bare kan snige os lidt væk lidt tidligt måske. Nede i bunden af stigningen. Eventuelt bare køre den fuld gas fra bunden af. Den er jo stejligst nede i bunden dernede, så det er jo der, man ligesom kan smadre den, hvis det er. Altså, det er jo... Det bliver spændende i dag, fordi hvis vi nu siger, at der bliver kørt sådan rimelig hårdt til, altså nu Matthews kan vi i hvert fald allerede nu udskrive på grund af dit arbejde med Van Poppel fra klassementet. Det lå ellers nummer 5. Ja, det er godt. Men lad os nu sige, nu kan vi se herop, altså der bliver jo kørt stærkt i feltet i dag. Ja, det gør der. Alle er klar i dag. Og det er altså også gjort lidt udbrud. Så der er både nogle sprinter, måske der gerne vil være en del af pointen.
Altså den der pointspurt, der ligger lige inden. Og så er der klassementsholdene, der ligesom skal være klar på, at nu begynder stigningen snart. Det er en spændende etape, og jeg glæder mig til at se det. Altså, jeg håber jo selvfølgelig altid for en af os, at vi vinder. Men det er også en intern duel mellem os to om. Jamen, det er det da helt klart. Men, altså, så længe at Vlasov han slår Gino Mäder i dag, så er jeg godt tilfreds. Ja, men altså, der vil jeg sige, jeg sætter hellere hele butikken, end bare at skulle slå dig. Nej, det gør jeg ikke. Jeg går benhårdt efter, jeg skal bare slå dig, så er jeg godt tilfreds. Ja, jeg går selvfølgelig også efter den samlede sejr i dag, men jeg synes det virker svært med Vlasov og de rytter han ligesom op mod at det er ham der skal tage sejren. Det virker lidt urealistisk på en eller anden måde. Ja, Hvem er det vi har ude i udbruddet nu her? Det er Mathieu Jorgen, som stadigvæk er det ene, sammen med Quentin Hermans. Altså, det er i hvert fald Israel, og det er dig, og det er Francis Schur, Jumbo, Trek, der sidder fremme. Israel, hvem er det, de er med? Ja, Jakob Fuglsang med. Ja, det er ham, de simpelthen tror på. Det kunne godt tænkes. Jeg ved ikke lige, så skulle det være Christian Eilands ellers. Det synes jeg bare vil være mærkeligt. Nu skal du se her. Sker der ting og sager nu? Nu er udbruddet henne. Der sker ting og sager nu. Der kører Archbold. Der kører Sam Bennett. Der er sprinter i udbrud. For helvede. Kan vi skal lige have tempoet lidt ned. Okay. Sådan der. Men kan man pause? Vi kan pause, var det fedt. Du kan bare ikke bruge P-knappen. Du skal bare helt ned. Fedt. Så skal jeg lige have dig til at vente lidt. 2 sekunder her. Prøv at se, chat. Vi lærer noget nyt. Altså, jeg vil gerne sige, jeg har kørt en online race før, men jeg har aldrig opdaget, at man faktisk kan pause. Så det synes jeg er yderst lækker informationer, jeg har fået. Er det kun mig, der kan det? Så? Altså, jeg tror, så længe der er en af os, der prøv lige at trykke minus. Altså, afstemning. Hvis du trykker minus. Jeg kan ikke. Det er kun dig. Det er faktisk kun mig. Det er da en dejlig lille feature her. Du er ved at splitte feltet fuldstændig. Og du har Tom Dumoulin og Almeida med, men, og Tom Pidcock. Johan, skulle du ikke have dine kaptajner med også? Nu synes jeg lidt, du har gjort Almeida og Tom Dumoulin Der er en mening med det her. Du skal bare stole på mig nu. Interessant. Jeg ved, hvad jeg har gang i. Du får da i hvert fald de andre hold også til at køre ret hårdt nu. Hele samlet. Det gør jeg nemlig. Ja. Jeg tror lige, jeg skal ned og have noget vand, inden det er for sent. Ja. Jeg synes jo sådan noget, det er træls. For Gino Mäder, han har ikke så gode fladebanestats. Så han er jo en mand, der godt kunne lide det har Vlasov nemlig heller ikke. Men, det er interessant taktisk udspil, du er i gang med, Johan her. Det vil jeg gerne give dig. Vi skal gøre løbet hårdt, Theo. Ja. Det ender med at være Pernsteiner, jeg skal køre for, ikke Stig? Vi har 38,5 km igen. Du ligger bare og dræber Van Poppel. Ja, Van Poppel, han skal bare dø. Det er hans eneste mål i dag, det han skal bare dø. Han skal bare slagtes. Fuldstændig. Spændende. Hvis han har energi tilbage, når den her etape den er færdig, så er jeg imponeret. Interessant. Ja, jeg tror jeg skal til at lige og lave lidt sager her måske. Jeg vil gerne lige frem og lige vise jer også til stede. Nå. Masiyuk. Ja. Okay. Jeg føler bare ikke rigtigt, at jeg har fået lov til at få resten af mit hold med frem. Nej, det kan jeg også godt se. Det har du ikke rigtigt.
Der kom Prise Pejdersen i hvert fald. Jeg føler lidt, at de kommer sådan lige så stille. Så længe... Nej. Det er fint. Det er godt nok, Johan. Ja, nu kan jeg godt se, at han synes ikke, det her det er sådan en ting mere. Og lige vi gør noget andet igen her. Ja, vi spejser tingene op igen, så jo. Kom så. Så kører vi. Det er i orden, jeg har 2 mand, jeg bruger. Hvad har du lagt den på? Så lad os... Rosario og Majseduk, de kommer frem her på et eller andet tidspunkt. Nu skal jeg lige passe på, at jeg ikke mister pladser færdig igen. Jeg er frem på det. Det er bedre placering, ja. Så kom Johan, så lad os smadre den her. Det er godt, det er godt. Så få en poppel død, fuck. Det er for tidligt. Det var ikke nu, han skulle det. Det var først senere. Så kommer P.O. Bilbao sat med bare frem. Om så Shano. Godt kilometer, han er også fremme nu. Johan, tager du der spurten? Jeg ved faktisk ikke, om jeg tog den. Nej, det gjorde du ikke, det var Kelly Bjørn. Det kunne jeg se. Jeg blev træer. Hvad er det noget? Nå. Jamen så kan sprinterdrengene, de kan godt bare tage lidt med ro resten af dagen nu. Så er jeg kommet frem, Johan. Nu skal vi ødelægge løbet. Ja, det kan jeg se. Jeg må lige få min dreng frem her inden bunden af stigningen, så. Så er vi ligesom i gang. Jabel Hafid. Okay, Johan. Johan er også fremme nu. Så vi skal bare have dem her væk. Konrad, Hindley, Blasov. Du har fået hullet, Johan. Det er skarpt kørt af ham. Det må også have krævet sine ofre. Ja, det også. Det har det også. Der døde Jai Hindley, og så kører Blasov bare. Det er godt kørt, Johan. Det må jeg give dig. Jamen, jeg kan mit shit. Så jeg ligger bare her og sørger for, at de andre sådan henter dig ind. Og så ikke holde mig bare frem. Ja, nu begynder de at køre lidt stærkt, synes jeg faktisk. Ja.
sekunder. Nu får vi at se, hvordan det ser ud. Nu tjekker vi lige ellers. Martinez er altså også en af dem. Adam Yates taber også tid. Ja, og så dem vi sådan nogenlunde har nævnt, tænker jeg, vi allerede har set. Nå, det spændende er nu, hvordan ser det ud på klassementet. Shawn Mader, han er i... Jeg ved ikke, hvad farve er den her trøje egentlig. Rød, ikke? Er vi ikke enige om, det er en rød førertrøje? Jo, førertrøjen er rød. Okay, Almeida, Nibali, Yates, Vingegaard, Foss, Bernal, Pavles, Masnada, Sivakov og Chinomeda. Jeg er nummer 10. Johan, han er nummer 17. Du er 49 sekunder efter, jeg er 36 sekunder efter Shawn Almeida. Og vi har altså kun Jabel Jais at gøre det på, Johan. Ja, det er det. Og den er ikke lige så hård som den her stigning. Den er bare længere. Det bliver svært at se, hvor det er, vi skal gøre det henad. Men nu må vi se. I kan i hvert fald følge med i morgen. Det ligner en sprinter-etape. Det er noget for Johan. Men ja, kæft en etape på Jalal Hafif. Det må jeg nok sige. Ja, der var action på. Der var action på. Det var fedt. Jeg håber også, I nåede at sidde med. Også lidt længere. Men der var meget mere action i den her etape, end der har været i foregangene. Ja, det var ikke så meget fladbane sprinter-etape, det her. Nej. Så vi ses i morgen, folkens.